Hej Malte. Jeg har tænkt mig at regne den opgave, der var inde under selve emneopgaven. Jeg har allerede skrevet lidt, fordi mit kamera stoppede med at virke lige før, men jeg kan bare gennemgå det her. Vi finder sandsynligheden for at trække et rødt kort, starter vi med. Og det er jo så 26 ud af 52 mulige, også omskrevet til en halv, kan man skrive det om til. Det næste, vores PB, ja, den første det var vores PA, næste vores PB, går så ud på, hvad er sandsynligheden for at trække et S, og ud af 52 mulige, er der 4 S i et spil, kan man også omskrive til en 13. del mulighed for at trække en S. Vores PC, det er så sandsynligheden for at trække et sort billedkort, inklusiv sort S. Antallet af udfald, det er 12 mulige ud af 52, som man også kan omskrive til 3 13. del. Yes. I delopgave 2, der skal man bestemme PB og PC, da de allerede er blevet beregnet i den første del af opgaven, springer jeg bare lige til del 3, hvor vi skal beskrive hændelser. Og vi kan se hændelsen af A, udfaldsrum B, det er, hvad er sandsynligheden for at trække enten et rødt kort eller et S. Der er sagt 26, det er lidt svært at se, plus 4, minus 2, da de 2 af S'erne indgår under de røde kort. Så det giver så i alt 28 mulige ud af 52, som også kan omskrives til en 13. del. Yes. Så har vi så hændelsen for at trække både et rødt kort og et S, som jeg har skrevet her. Da det kun det her, det inkluderer de 2 kort, der er røde og S. Så muligheden af udfaldet af det er 2 ud af 52 mulige, som også kan omskrives til en 26. En 26. del. Yes. Så er det sådan næste her. A, C. Ja. Hvor hvad er sandsynligheden for at trække både et rødt kort og et sort billedkort. Og da disse hændelser de er uafhængige og ikke relateret, så kan vi så sige, at det er P A, sådan der, lige med P A gange vores PC, som så giver en halv gange 3 13. del. Som er lige med
3/26. Yes. Ja. Det var sådan set alt det, jeg havde.